meget godt. Det er helt vildt. Det er godt nummer. 89. Skal vi have... Er du lige ved at tage en bog der, Christian? Der er oplæsning her for om lidt. Det er en god bog. Det var derfor, han ikke kunne få den op på sengen, da han tabte den 2 gange. Hvad er det, vi spiller? Christian, hvis... Jeg er sgu ligeglad.